Alphabet, jeg har lyst til sådan at spørge, hvordan har I det? Hvad er der sket, mand? Der er sket rimelig meget, må man sige. Men vi har det godt. Altså, vi er vildt glade for, at vi har lyst til at være mega meget sammen igen, og har lyst til at skabe noget sammen. Det startede egentlig med, at mig og Anders, Anders Bøllægge, vi havde lavet nogle sange, og så var der en dag, hvor Anders og jeg kom i studiet, og så sagde han sådan, prøv lige at sætte dig ned. Jeg har lige en lille en her, men den her ene sang her, prøv lige at tænke på, hvis det var en Alphabet-sang. Det var gnisten, det der, og så kan man så sige, at så næste skridt var jo at få samlet alle folkene i bandet, og ligesom at finde ud af, om det kunne fungere. Men du har jo også gang i dine egne ting, og det. har været ret travlt de sidste 5 år. Ja, der har virkelig været gang i den, og det har været super fedt at gøre. Men det er klart, at når der så pludselig bliver meldt sådan en Alphabet på banen, så skal man også lige vende den. Altså sådan, kan jeg sætte det, jeg har gang i lidt på standby? Er det her, jeg skal nu? Og løbe efter det? Og det har jeg jo besluttet, at det er, fordi jeg synes, det er så unikt, at vi alle 6 har lyst på samme tid. Så det var ligesom det, der gjorde, at jeg tænkte, jamen så må mit eget lige vente lidt, altså fordi det her, det skal vi gøre. Vi kommer også ind der, altså på samme tid, fordi det bliver sådan det er en moderne måde at spille sine sange for hinanden på, ved at sende nogle sange på en e-mail. Men jeg tror, der var sådan, det var rimelig hurtigt at høre, at Anders havde gjort sig nogle overvejelser i hvert fald omkring de her sange her, at det er ikke Thanks, det er ikke nogen andre, det er Alphabet-sange dem her. Så på den måde var det jo sådan, okay, der er et eller andet, der er i gang her, så lad os mødes, lad os snakke om tingene, og lad os prøve at spille sammen. Det tror jeg sådan, det var det vigtigste for os alle sammen, at vi skulle prøve at gå ind i et øvelokale og stå og svede lidt med de her sange her. Det at mødes igen, jeg forestiller mig det lidt ligesom altså netop et parforhold at gå tilbage til, hvilke overvejelserne i de der irritationsmomenter, der også er ved hinanden, altså har I måttet tage sådan en, okay, nu er vi nødt til lige at tale om de her ting, hvad der skal være anderledes, skal det du? Ja, altså der er blevet snakket rigtig meget over nogle rødvinsglas, men ikke så meget problematisering egentlig. Altså vi var ret gode til at snakke ud, da vi ligesom valgte at gå på pause, så på den måde var der ikke noget, vi sådan skulle snakke om, hvad var der sket, eller hvorfor havde I brug for pause. Det var vi alle sammen rimelig afklaret omkring, tror jeg. Jamen, jeg tror, altså da vi mødtes med instrumenter, kan man sige, i en anden lade over i Midtjylland eller et sted, det var virkelig sådan ret magisk. Ja. Hvilke roller er I? Man kommer bare tilbage til de samme roller, men hvilke roller er det så? Altså det må I lige... Hvem er andre med de kedelige jokes? De kedelige jokes, det er Troels. Far-jokes. Det har du også blevet god til siden sidst, Vest. Synes du det? Ja, er rigtig god til far. Det må jeg nok ikke. Niveauet generelt var jokes. Jeg kan huske, hvor vi var... Anden gang vi var i sommerhus, hvor vi har optaget rigtig meget og arbejdet op i Bønnes sommerhus, der kunne jeg mærke sådan, okay, nu topper det simpelthen det der. Altså, der toppede den fede energi også, ikke? Men nu er der jokes, der er far-jokes sådan cirka hver andet minut, så nu er vi der, nu er vi tilbage. Altså. Ja, det har været helt magisk med det der sommerhus. Det har været så godt, at det ikke bare var sådan noget med, hvornår kan vi holde et møde, eller hvornår kan vi mødes 3 timer i studiet, men rent faktisk deroppe i et sommerhus, hvor der ingen mobildækning er, og hvor vi bare er sammen og internet. 6. Hvad er det sådan med kilder i maven og køre afsted hver især? Altså jeg har det helt som om det er et parforhold, jeg kan ikke tro det ind i. Det er sådan, jeg kan godt mærke den her energi. Altså sådan. Ja. Vi var deroppe anden gang, der havde jeg virkelig sådan point of no return, hvor jeg kan huske, at jeg ringede til Bønne sådan efter på turen hjem. Vi var begge to sådan lidt, fuck man, altså det var jo vildt det der. Det var det, vi også gerne ville have ind i sangene, den der sådan spilleglæde og en eller anden form for nærhed. Og den føler jeg, at vi sådan, den har vi fanget på de optagelser, vi har lavet deroppe i hvert fald. Så det var virkelig sådan, det har været guld værd at være oppe i det sommerhus, hvor man bare er sammen hele tiden. Men gik I tilbage, altså har I mixet noget op siden sidst? Er der nogen, der er begyndt at spille noget nyt, noget andet? Er der sket noget? Har I tænkt, okay, nu prøver vi lige at se? Jeg blev ret positivt overrasket over vores tromslager, fordi at vi plejer at spille meget tysk, bare sådan, du ved, 1, 2, 3, 4, og vi har virkelig været ude i noget mere sådan... Lidt jazzet, eller hvad? Hvad sker der her? Ja, det kommer fra ham selv, ikke? Altså, der var også noget nogle gange, hvor han kom med et forslag i øveren, hvor vi bare var sådan, hallo mand, altså noget, der ligesom har på sådan nærmest defineret et nummer, defineret et nummer, og hvor han godt kunne se sådan lidt,
at det skulle han sgu ikke have gjort, fordi det var lidt for krævende at spille i længden, ikke? Og sådan, hvorfor fanden gjorde jeg det? Det har jo netop været det der med, at vi gik ind i et lille øvelokale i Valby, eller op i et sommerhus for at indspille nogle ting, så det har hele tiden været sådan med en ny energi. Så derfor så tror jeg, det har været helt naturligt for mig at prøve at udfordre mig selv på det instrument, som jeg har, som jeg ikke har siddet bagved i 5 år. Jeg synes også, det er rigtig fedt at kunne udnytte, at Stine har været ude og dygtiggøre sig og skrevet sygt mange sange de sidste 5 år. Ikke? Altså, at det er også, altså, det er noget, der har udviklet bandet helt vildt, at vi har kunne skrive sammen nu, alle sammen, fordi at vi har altid skrevet meget hver for sig. Og nu arbejder vi altså mere sådan, hvad det hedder, i plenum, kollektivt, end vi nogensinde har gjort før. Og det har været helt vildt fedt at arbejde på en ny måde og udnytte det. I taler som om, at der er potentiale til, at det var endnu bedre, at det blev endnu bedre nu, end det var. Jamen selvfølgelig gør det. Ellers ville vi ikke gøre det. Sådan. Hvordan har I så sørget for, at det er current? Altså, at det er moderne? Fordi jeg tænker, at der er fandme også sket meget på de år. Det er et rigtig godt spørgsmål. Det er også svært. Og vi tog lidt en beslutning fra starten af, om at vi ikke sådan skulle på den måde løbe efter en current vibe, fordi tingene er bare noget helt andet nu. Men man kan sige, altså, vi vil bare gerne have, at det sådan har altså at det er energien, der gør det frisk, ikke? Så hvad er den gode alfabet-sang i dag? Personligt så tror jeg, at den gode alfabet-sang, det er sådan en... Den skal helst på en eller anden måde komme... man skal måske helst komme af sig selv. Jeg tror nærmest også, at det har været lidt et dogme for os den her gang, at det der med at rykke ud af hovedet og ind i maven, altså det har vi også været inde på mange gange. Vi har kogt det ned til sådan vildskab og venskab, ikke? At det skal man ligesom, det skal man ligesom kunne mærke i de sange der. Jeg synes også, hvis der er noget, der er konceptet nu, så er det ligesom jeres 2 stemmer, ikke? For det er også det, man finder ud af med, hvad der er lyden af det, ikke? Det er selvfølgelig bandet, men det er også meget de der 2 stemmer der sammen, ikke? Som synger oven i hinanden, ikke? Som er sådan, det er sådan rimelig... Det er selvfølgelig gjort før, men det er ikke sådan... Det er alligevel lidt specielt, ikke? Ja. Så første sang, der udkommer, Shadows. Kan I sætte et par ord på hvordan den kom til? Ja, altså det var faktisk... Det var faktisk nummer 2 sang. Vi lavede efter vi havde lagt en føler ud så resten af banen om, at der ligesom var noget... Ja, så var det ligesom den næste sang, der kom. Det er en lidt spøjs alfabet-sang, fordi at teksten egentlig er sådan en lille smule ikke alfabet på en eller anden måde. Så den er selvfølgelig sådan meget, den er meget optimistisk, men den er også på en eller anden måde sådan mere mørk end noget, vi nogensinde har lavet før. Fordi den handler sådan om at møde udfordringer i livet og sådan at prøve at holde øjnene på bolden og ikke lade sig sådan blive skubbet ud af balance og lad mørket overtage. Altså det er jo meget sådan om at vælge lyset nærmest, ikke? Men lyden er jo... Det er meget. Det er meget 2,0, eller måske ikke engang. Nå, men det er så... der var ingen tvivl, satte jeg det på, så kunne jeg med det samme. Altså, jeg havde ikke behøvet at se, at det var jer, og så ville jeg vide, det selvfølgelig. Og det er nærmest fra det første anslag. Ja. Var det sådan også, I sagde, det var nummer 2, I ligesom, var det the winning punch, at I tænkte sådan, andre, okay, det her, det er helt sikkert? Den kan helt klart noget på det der barometer med at sådan mærke, okay, hvad er alfabet nu? Altså det er Shadows bare et glimrende eksempel på, at vi kan lave musik sammen nu, som er relevant, som lyder som alfabet, så man kender det. Men som jeg også synes har ligesom et lag mere, som klæder os, fordi vi også er lidt ældre. Ja. Men jeg tror helt klart, som du siger, at folk kan godt høre, det er alfabet. Så glæder jeg mig til, at, når de lige sådan hører efter ordene, og lige sådan, det er også alfabet. Så altså, I har nørdet det sindssygt meget. I har gået om det i nærmest 1,5 år, og I har gået hinanden til, gået sangene til. Nu er I sådan set klar til, at det skal ud og leve. Er I nervøse for, altså fordi jeres lyttere, hvis jeg nu tænker tilbage de sidste 10 år, jeg har nærmest ikke været til en fest, hvor der ikke på et eller andet tidspunkt er blevet spillet alfabet. Og det er godt. Jeg kommer til de rigtige fester. Men altså, er I nervøse for, om de stadig er der, eller om de ligesom er rykket videre? Fordi de er jo også samtidig blevet gift og skilt. Og Ja, det kan man jo ikke vide. Selvfølgelig er vi mega spændte, altså, og lidt nervøse også, tror jeg. Ja. Men man bliver nødt til at holde fast i, at vi har sindssygt meget lyst lige nu, og tro på, at det smitter.
Altså, at folk kan mærke det derude, at det her ikke er bare en eller anden fix idé om, at tænk, hvis vi lige kunne tjene lidt flere penge på Alphabet. Altså, at det virkelig sådan er et ægte behov nærmest for sådan at prøve det her af igen og udsende noget musik, vi er pisse stolte af. Ja, så jeg er overbevist om, at når vi 6, altså når vi alle sammen rammer den, altså den gode energi, og vi alle sammen er i det der, på det der sweet spot der, så har jeg sådan så føler jeg, at vi kan overbevise alle. Mega pøj med at få den ud over stepperne. Tak for i dag. Selv tak.